Mit navn er Lukas. Jeg er cykelrytter og bor på Sports College. På Campus Vejle Sports College får jeg mulighed for at udvikle mig som atlet og som menneske. Ved at bo på Sports College kan jeg strukturere min hverdag, så den er optimal for mig. Her på Campus Vejle Sports College er der rig mulighed for, at man kan teste sin bakkespurt mod sine venner. Jeg drømmer om at blive professionel og leve af cykelsport. Om det så er på mountainbike eller landevej, det får vi nok at se med tiden.